Alright, velkommen til. Jeg sidder her med Ulla, som har arbejdet sammen med mig i nu hvor lang tid har vi arbejdet sammen? I 2,5 år. to og et halvt år efterhånden. Hun sidder i dag og er Napoleon Hill certificeret coach i den danske afdeling. Og jeg vil rigtig gerne have, at I får lov til at høre Ullas historie, fordi at hvis der er nogen, der virkelig har skabt fantastiske resultater ved at arbejde sammen med mig og ved at arbejde med det her materiale igennem Napoleon Hills principper, så er det virkelig Ulla. Så jeg har glædet mig enormt meget til at få lov til at stille dig nogle spørgsmål for at høre, hvor var du sammen, inden vi startede med at arbejde sammen, og hvor er du i dag? Så er du klar til det? Yes. Fantastisk. Så Ulla, hvordan havde du det med dit liv og dine resultater, eller din retning, før du besluttede dig for at blive en del af Napoleon Hill Institute? Jamen, jeg sejlede rundt. Jeg var det, man kalder en drifter på engelsk. Altså, jeg levede lidt i et hamsterhjul, og jeg havde ikke rigtig nogen retning. Jeg vidste ikke helt, hvad jeg ville. Altså, jeg var i gang med nogle uddannelser, og jeg var lige blevet skilt, og så efter min skilsmisse, der startede jeg på et pædagogjob igen, fordi jeg havde brug for en stabil indkomst. Nu havde jeg ikke nogen backup mere. Så jeg fik et job i Aarhus på en døgninstitution, hvor jeg arbejdede i 2 år efter jeg blev skilt fra min børns far. Mm. Og jeg var rigtig glad for det job. Jeg havde gode arbejdstider, jeg havde gode beboere, gode kollegaer, og alt var egentlig godt. Altså det eneste, der ikke var godt, det var, at jeg ikke kunne udnytte mit fulde potentiale. Mm. Så jeg blev ligesom, jeg var ikke rigtig glad, fordi jeg kunne mærke, at jeg skulle noget mere. Mm. Og så sagde jeg mit job op lige op til jul for 2,5 år siden. Og så meldte jeg mig ledig på Jobcenter den 1. januar 2024. Og så skulle jeg søge de her 2 jobs hver uge, og det var virkelig op ad bakke, fordi der var ikke rigtig nogen jobs, jeg gerne ville have. Og ja, så skulle jeg finde ud af, hvad jeg skulle gøre med mit liv. Og så ringede jeg til dig og startede med sådan one-on-one coaching, fordi at, jeg skulle lige finde ud af, hvad skulle jeg med mit liv. Og så tænkte jeg, det der du kunne, det kunne jeg godt tænke mig at lære. Mm. Og så den 17. januar, der fik jeg CVR-nummer igen og startede op som coach og terapeut. Og jeg har fødselsdag den 22. januar, så jeg startede op med en uge, hvor jeg lavede sådan et tilbud, hvor folk de kunne købe 5 sessioner hos mig for 3.500, og det var sådan et tilbud, der kørte den uge der, og det gik ret godt med at sælge de der forløb der. Mm. Og jeg fik nogle rigtig gode testimonials på det. Så det var rigtig godt for min butik, at jeg fik skudt det godt i gang, og så ugen efter, så kostede forløbene jo dobbelt så meget. Og det fortsatte, den gode udvikling, den fortsatte. Men jeg vil sige, jeg kunne ikke have været der, hvor jeg er i dag, hvis jeg ikke havde mødt dig. Og jeg troede i starten, at jeg godt kunne gøre det selv, fordi at jeg havde jo været selvstændig før, og jeg havde også en NLP coaching uddannelse, jeg er uddannet psykoterapeut, og så tænkte jeg, altså jeg havde tidligere prøvet, men der var det ikke lykkedes særlig godt, så jeg måtte indse, at jeg havde brug for noget hjælp. Mm. Hvornår var det, du indså, at du havde brug for hjælp, Ulla, og du ikke kunne gøre det alene? Jamen allerede der i starten af januar, så vidste jeg jo, at fordi at jeg sagde til mine børn, at jeg havde tænkt på, at jeg ville designe mit eget liv. Og så siger de, jamen Ulla, det kan man jo ikke. Eller mor, det kan man jo ikke. Men jeg tænkte, jamen hvorfor ikke? Altså fordi jeg havde faktisk holdt et foredrag inden, som var gået rigtig godt. Og det havde jeg holdt et foredrag et halvt år før. Og der i december måned, hvor jeg skrev, hvad var det bedste i 2024? Og det var, da jeg holdt foredrag, og jeg havde kun holdt ét foredrag. Så tænkte jeg, at jeg blev nødt til at holde nogle flere foredrag, og det talte jeg også med dig om, det her med at gå ud og holde flere foredrag, fordi man blev også nødt til at gøre noget for at få noget, som jeg skulle også investere og gøre nogle ting. Så Mm. jeg tog jo ud og begyndte at holde foredrag og fortælle om både tapping og metasundhed, og ja, hvordan jeg arbejder og så videre. Mm. Og det var jo noget, der var super inspirerende ved dig, Ulla, at du har jo mange certificeringer bagved dig, men til trods for det, så ved du stadigvæk, okay, du skal stadigvæk fortsætte med at være i en udvikling. Vi står aldrig stille. Det bliver jo ved. Det stopper aldrig. Præcis.
Ja. Ja, fordi jeg blev færdiguddannet psykoterapeut i 2019, og så der troede jeg lige et kort øjeblik, at nu var jeg færdig. Men jeg fandt jo hurtigt ud af, at det faktisk først var der, jeg lige var begyndt. Mm. Så jeg har jo taget rigtig mange uddannelser og kurser siden. Og for mig, jeg har jo fundet ud af det her med at studere. Altså jeg bliver det, man kalder en evighedsstudent, fordi jeg elsker at læse bøger, jeg elsker at udvikle mig, og det kommer til at fortsætte resten af mit liv. Mm. Fordi der er nogen, der har spurgt dem, hvornår stopper du? Mm. For mig der er det lidt ligesom at spise sundt mad. Altså det stopper jo aldrig. Mm. Altså, det er jo en ongoing proces, det her med, at vi bliver nødt til at blive ved med at spise sundt. Det er ikke nok bare at spise sundt i 3 uger. Og der er også nogen, der spørger mig, hvad med tapping? Hvor længe skal jeg blive ved med det? Jamen, det er også sådan en integreret del af mit liv. Jeg tapper jo hver dag, altså, og jeg studerer hver dag. Jeg skriver taknemmelighedsdagbog hver dag. Altså, det er noget, det er bare blevet min helt naturlige livsstil. Præcis. Du stopper jo heller ikke med at træne. Bare, Præcis. op en dag, jeg tænker, nu skal jeg stoppe med at træne, for at blive ved med at have min krop til at fungere på en god måde. Ja, ja, præcis. Ja, fedt, Ja. Ulla. Så Mhm. altså sådan, hvad skete der rent faktisk i dit liv eller din forretning før? Altså sådan, hvad var den største forskel, da vi begyndte at arbejde sammen? Jamen det var jo, at jeg begyndte at få en mere eller mindre stabil indkomst. Altså, men det var selvfølgelig også, fordi jeg tog mere action. Jeg tog mere handling hen imod min mål og drømme. Og mit mål, det var jo, at hele Danmark, de skulle vide, hvad tapping var. Og også hele Danmark skulle vide, hvad Napoleon Hills principper det er. Mm. Og nu er mit mål, at hele verden skal vide det. Altså fordi, og det er jo det her med, det er, når vi fokuserer på vores mål, så bliver vores mål også større og større, fordi at vi starter måske med nogle, det er fint nok, hele Danmark skal, det er også okay, men hvorfor ikke hele verden? Altså det, og i starten havde jeg jo meget modstand på engelsk, men når man tager Napoleon Hills programmer, det kører jo på engelsk. Jeg vidste jo helt fra starten af, at jeg gerne ville være Napoleon Hill coach, og jeg startede så i mentorship-programmet, og så sagde jeg til dig, at nu var jeg klar til det der coaching der, og det mente du så ikke, at jeg helt var, og tænkte, nu skal jeg bare vise dig, det er jeg, altså. Så det tændte også en ild ind i mig, at jeg virkelig gerne ville gå videre, og så jeg har brugt Google Translate rigtig meget, Mm. fordi at det var en udfordring for mig, især i starten. Men jeg kan mærke, at jeg stadigvæk bliver bedre og bedre dag for dag til engelsk. Og nu elsker jeg bare at være en del af Napoleon Hill Institute. Så lad os lige sådan løfte lidt sløret for, hvilke resultater har du skabt, hvis du vil, du må selv vælge, hvad du vil dele. Jamen, et af mit første mål, det var jo også, at jeg gerne ville have mine 3 piger med ud at rejse, hvor det var mig, der betalte det hele for dem. Mm. Og det lykkedes for mig der den første sommer, hvor vi var i Grækenland i en uge. Vi gik all in, så jeg bestilte en privat swimmingpool. Så vi havde vores egen private swimmingpool, og vi havde room service, og købte massage dernede, og var ude at sejle på en båd, og det var virkelig en rigtig, rigtig luksusferie. Og det var fordi, jeg gerne ville prøve at give mine børn den oplevelse, at ja, luksus, og en af mine piger havde faktisk aldrig prøvet at få en massage, så det var også en stor oplevelse for hende at prøve at få en massage dernede. Og kunne invitere sine egne børn på en ferie, det er jo fantastisk. Og det er også mål, det er, at ved at når man tjener flere penge, så kan man også give mere til andre. Og jeg vil også gerne dele det her med mine børn, altså hjælpe dem og have nogle flere gode oplevelser med dem. Smukt. Så, Elsker ja, det. ja. Og kan du give et konkret eksempel i dit liv på noget, hvor du tænker, okay, Ulla før havde på ingen måde gjort det her, men Ulla i dag, hun gør bare det her. Ja, men for eksempel nu gå ned til frisøren og få sat hår og lagt makeup, fordi at jeg har lyst til det, så gør jeg det en gang imellem. Og førhen, der gjorde jeg det kun, hvis jeg skulle til en fest, eller til et bryllup, eller et eller andet. Så det er jo, ja, så jeg bruger flere penge på mig selv, eller jeg har nu altid været god til at bruge penge på mig selv, vil jeg så sige. Det har jeg ikke haft problemer med, men jeg har jo, efter min skilsmisse, var jeg jo i tvivl om jeg kunne blive ved med at have den her høje standard, levestandard, som jeg har.
Mm. Og jeg har lige bestilt en rejse til mig selv til Peru i 3 uger. Mm. Og det var jo, altså det gjorde jeg, det er jo noget, jeg aldrig har gjort før. Mm. Øh, og det er jo fordi, at jeg føler, at jeg har fortjent det, og så er det selvfølgelig også fordi, at jeg har råd til det, og jeg mener, at vi skal leve livet. Det er nu, vi skal leve livet og nyde livet og gøre det, vi gerne vil, og så lade være med at udsætte ting. Præcis. Øh, og jeg har jo også oplevet nogle voldsomme ting i mit liv, og der har Napoleon Hills principper også været rigtig godt for mig. Altså, På hvilken måde? fordi, jamen det er jo det her med at fokusere på det positive og fokusere på, ja, på dit mål og din drømme, og så stadigvæk være i nuet. Mm. Øhm, og skrive taknemmelighedsdagbog hver dag. Og fordi jo mere taknemmelige vi er, jo mere taknemmelige ting kommer der også til os. Mm. Og en kæmpe forskel, der også er sket i mit liv, det er, at de kunder, jeg tiltrækker nu, det er også nogen, som gerne vil investere i sig selv. Mm. Fordi før der havde jeg nogen, ej, det er for dyrt, det er for bla bla bla. Altså, men nu, når jeg kan jo mærke, når jeg investerer i mig selv, så tiltrækker jeg også kunder, der gerne vil investere i sig selv. Præcis. Ja, Fedt. Hvor er det smukt. ja. Så hvad fik dig, altså jeg kunne rigtig godt tænke mig, hvad fik dig til at beslutte dig at virkelig sige ja til den her rejse til at arbejde sammen med mig? Ja, men det var jo også fordi, at du havde de her resultater, som jeg gerne ville have. Mm. Og så tænkte jeg, at det kunne jeg lære noget af. Og ja, og så det her med, at vi skal ikke tro, at vi skal gøre alting alene. At det her med, at man har nogen, der hæpper på en og tror på en, altså, så Mm. man aldrig er alene. At der er altid lige en livlinje, man lige kan ringe til, hvis der er noget. Altså, og Præcis. det er jo også det, jeg elsker ved Napoleon Hills, det her fællesskab, at vi står sammen om det her, og vi er sammen med nogle mennesker, som alle sammen går efter deres mål og drømme. Mm. Og jeg har jo også fået nogle nye venner, hvor vi snakker om rejser, og vi snakker om, hvad for en bog har vi læst, og vi inspirerer hinanden, og det kan jeg godt lide, det her med, at fordi mit liv det er for kort til at tale om sygdom og krig og ødelæggelse. Øh, Efter jeg flyttede til Silkeborg, hvor jeg boede 4,5 år, jeg har ikke noget tv, Mm. så jeg holder mig væk, ja. Så om jeg kan godt sidde og læse en bog lørdag aften eller fredag aften, og der er nogen, der synes, jeg er kedelig, og det er også helt okay. Mm. Men det er det, jeg har valgt. Altså. Mm. Så jeg elsker den her rejse, jeg er på, og den stopper aldrig. Den stopper aldrig. Nej, og jeg elsker at dele den sammen med dig og alle de andre fra Napoleon Hill Institute. Jeg elsker virkelig det her fællesskab, vi har. Altså. Jeg synes også, det er virkelig noget, det der er det smukkeste, fordi det netop føles som om, okay, her skaber vi noget sammen, og her er der virkelig noget, vi hele tiden er fælles om. Der er aldrig nogensinde nogen, der føler sig alene, eller nogen, der tænker, det kan jeg ikke spørge om, eller det her, det kan jeg godt tillade mig. Altså, de tør at tage mere plads, i stedet for at gemme sig, og det er jo det, der er så vigtigt ved det her, fordi de fleste mennesker, de netop gemmer sig i dag, og de bliver ved med at gemme sig og tænker, det her det er så trygt, og jeg kan sagtens være her, men hallo, vi bliver nødt til at gøre noget andet, hvis vi gerne vil have nye resultater. Så jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, Ulla, altså, så hvordan har du det i dag, og hvad er det, du helt konkret har ændret i dine resultater, din tankegang eller dit liv, siden du startede? Altså, jamen, jeg har begyndt at tænke større og Mm. drømme større Ja. og fokusere på det, jeg gerne vil. Altså, så det er rigtig meget omkring fokus, at mit fokus har ændret sig, hvor jeg ikke, altså, jeg har en veninde, som godt kunne fortælle den samme historie igen og igen og igen og køre i den samme rille. Så siger den til mig, altså, vil du gøre noget ved det? Eller skal jeg bare lytte? Eller hvor længe skal jeg blive ved med at høre på den her historie her? Altså, hvor Mm. jeg også siger, fordi jeg magter det bare ikke mere. Altså, så jeg siger fra over for det her, der bare kører. Altså, vil de gøre noget ved det, eller vil de bare brokke jer, eller bare klage? Altså. Mm. Præcis. Så sorterer man jo automatisk nogle mennesker fra. Men når vi lukker en dør, så åbnes der også en ny dør. Jeg skulle lige så sige, fordi der er nogen, der synes, det er skræmmende, det der med at skulle give afkald på nogle ting, for netop at kunne fokusere på at skabe det liv, de drømmer om.
Men på samme tid skal man jo også huske på, at du skaber plads til noget nyt, og endnu bedre. Præcis. Ja. Ja. Så jeg kunne godt tænke mig at sige sådan, hvis nu for eksempel hvis du skulle opsummere, hvad den her oplevelse har givet dig, eller hvis du skulle sige til den næste, okay, men hvorfor skulle de gøre det her? Hvad vil dine ord så være? Just do it. Jamen, gør det, fordi jeg vil også indrømme, for mig var det både skræmmende og begejstrende på en gang med at springe ud som selvstændig, men jeg har ikke fortrudt et sekund. Mm. Altså det har været den bedste beslutning, jeg har taget, og jeg har taget rigtig mange beslutninger. Det gør vi jo hele tiden, tager beslutninger. Men det her med, hvis vi følger vores hjerte og går med vores hjerte og gør det, der føles sandt for os, og så arbejder jeg meget med det her med win-win, fordi at det er win-win for os alle sammen, når vi hjælper hinanden og støtter hinanden, og der er så mange, der gerne vil hjælpe i vores fællesskab, at folk de rækker ud til hinanden. Altså, Mm. der var en af de andre coaches, der skrev til mig, Ulla, skal jeg ikke lige hjælpe dig med din baggrund? Skal du ikke have gjort noget ved den? Nå jo, det kan da godt være, jeg skal det. Altså, sådan, det er jo små ting, men som måske har en stor betydning. Så Så ja, overall, Ulla, hvad har den her oplevelse betydet for dig? jamen den har betydet alt. Altså, det har, fordi at jeg kunne have, altså nu er jeg ikke lige den, der sådan blev deprimeret, men jeg kunne have været i en kæmpe sorg, og men da der skete en ulykke sidste år i min datters liv, der valgte jeg at fortsætte med at skrive taknemmelighedsdagbog hver dag, og være med i det her fællesskab, og blive ved med at studere, og blive ved med at gøre det her, på trods af, at der skete nogle voldsomme ting, og jeg kunne bare mærke, at de her, fordi jeg keep going, blev ved med at gøre det, der skal til, så røg jeg ikke ned i, jeg blev ikke stresset, jeg blev ikke deprimeret, jeg blev ikke helt... selvfølgelig kan man have en naturlig og sund sorg, men det er ikke, man går ikke helt ned, ligesom mange andre ville have gjort i den situation. Så Præcis. det er jeg virkelig glad og taknemmelig for, at jeg har følt mig støttet og rummet, og så det her fællesskab her, det er jo bare alfa og omega, og det er jo et fællesskab, som jeg har resten af mit liv. Mm. Det er jo ikke bare lige under, imens jeg har taget den her coachinguddannelse, det er jo noget, der fortsætter. Og det er jo også det, der er en kæmpe forskel fra andre coachinguddannelser og terapeutuddannelser og alle mulige andre uddannelser, at her kan vi gå sammen hver dag Mm. på Zoom, og vi studerer sammen, og vi udvikler os sammen. Så det er jo en kæmpe forskel. Altså, Det er jeg virkelig glad for, at du siger, fordi det er jo det, jeg også ser, og det er det, jeg er så ked af på manges vegne, når de siger, at de har købt et program, eller de er blevet coaches, eller de har taget en certificering et andet sted. Altså jeg føler virkelig det der med sådan, okay, så har vi et program, vi skal gøre færdigt, og så bliver man færdig, hvor jeg sådan, du kan ikke slippe nu. Altså det er jo netop det, der er så smukt ved det her. Det er jo netop det der med, okay, hvordan kan vi fortsætte udviklingen sammen, og hvordan kan vi blive ved med at være i vækst sammen? Fordi hvis vi fortæller, at rejsen aldrig stopper, men så skal vi jo heller ikke være dem, der stopper rejsen. Så bliver vi præcis. jo nødt til at være med til at blive ved med at fortsætte og ekspandere og sige, okay, hvordan kan vi hele tiden vækste endnu mere? Hvordan kan vi hele tiden tænke større? Og det er jo det, jeg også elsker ved din tankegang og dit eksempel i forhold til, okay, du startede med at tænke, jeg vil bare gerne brede det her ud i Danmark, hvor nu er du sådan her, lad os gøre det i verden, fordi nu forstår du virkelig, okay, hvad kan det her gøre for mig? Når det her, det kan gøre det her for mig, jamen, så fortjener mennesker det i Danmark ikke bare. Så skal jeg ud til hele verden med det her budskab, fordi det kan gøre så meget og ændre et liv. Ja, Og det er den transformation, jeg også elsker at se i dig, Ulla, fordi du virkelig er, altså som vi også har snakket om mange gange, vedholdende, ikke? Også i forhold til, at nu skulle du bare ikke gøre det her, fordi det vil være på engelsk. Men så udfordrer du dig selv, og har gjort det på engelsk. Og du har endda ledt self-discipline camp på engelsk til andre lande. Så altså, det siger også bare noget om hvordan du ligesom har taget det her til dig, og sagt, okay, nu skal jeg skabe den her forandring. Og ende med at stå på scenen i New York, og snakke på engelsk, og dele din historie lige så vel. ja, ja, og det var også en kæmpe oplevelse, og det var også, jeg kan huske, da jeg startede samarbejde med dig der i januar måned, så startede jeg også i den her studiegruppe med Tænk og Bliv Rig. Mm. Og der sagde jeg til dig, at vi snakkede om det her brændende ønske, så sagde jeg, at jeg kunne godt tænke mig at komme til New York.
Og det er jo ikke, og jeg har set den her optagelse på genudsendelse, på replay, og så siger du så til mig, jamen Ulla, det kunne du jo komme flere gange i år. Lige Og jeg præcis. tænkte bare, ja, ja, du snakker. Altså, men der plantede du alligevel et frø til mig, og det endte jo med, at i 2024, der var jeg i New York 2 gange, og jeg forstår det faktisk stadigvæk ikke. Altså, hvordan kunne det lade sig gøre? Altså, men det skete bare, og det, altså, vi har jo allerede haft mange fantastiske oplevelser sammen, og jeg ved, at der kommer rigtig mange fremadrettet, og altså, det er virkelig en kæmpe gave at samarbejde med Napoleon Hill Institute, fordi at vi fortsætter. Altså Mm. rejsen stopper aldrig, og det er virkelig, jeg elsker at se både din og min og alle de andres udvikling. Altså vi udvikler os sammen, alle sammen. Altså det er jo fantastisk at være sammen med nogen, fordi de her 5 personer, du er mest sammen med, det er jo dem, der påvirker dig allermest. Mm. Så det er jo så vigtigt, hvem er du sammen med? Er det nogen, der hæpper på dig? Er det nogen, der støtter dig? Er det nogen, der... Altså, fordi vi bliver som dem, vi går mest sammen med. Så derfor er det jo utrolig vigtigt, at vi har nogen, der også tror på os og går vejen sammen med os. Så Præcis. jeg er virkelig glad og taknemmelig for samarbejdet med dig, Christina, og Napoleon Hill Institute. Og ja, det stopper jo aldrig. Og i lige måde, Ulla, altså jeg er Ja, virkelig, virkelig taknemmelig for det, vi allerede har udrettet sammen, og jeg er virkelig, virkelig altså, sådan imponeret over, hvor meget du har taget det til dig, og hvor meget du har integreret i dit eget liv, og hele tiden leder som eksempel, som jeg hele tiden har sagt til dig fra starten af, hvis der er en ting, der er vigtigt for mig, så er det virkelig, at når vi går ud og snakker om det her, og deler de erfaringer, vi har med det materiale, så skal vi også vide, hvad vi snakker om. Så skal vi også have erfaret det på egen krop. Fordi hvordan kan vi ellers være lead by example? Og hvis der virkelig er en, der leder som eksempel, så er det dig. Så virkelig, virkelig tusind tak for altid at lede som eksempel for den danske division, og bliv ved med at gøre det. Og så hvis du resonerer med Ullas historie, så virkelig, virkelig book et opkald og skriv til os, fordi at, der er ikke noget, vi hellere vil, end at hjælpe dig til at få de samme resultater, som Ulla har skabt. Eller overgå os. Det er jo det, vi elsker allermest. Hvis du kan overgå os, så har vi gjort vores arbejde rigtigt. yes, Så Ulla, præcis. tusind, tusind tak. Er der nogle sidste ting, eller nogle sidste ord, du gerne vil sige til de mennesker, der ser med derude? Jamen, det er jo det her med at walk the talk. Altså, og det er jo også det, jeg kan se, at det er det, vi gør sammen. Fordi det er jo også det, der er den største forskel. Fordi jeg har jo også nogle kollegaer, som terapeuter og coaches, som ikke gør det, som de selv anbefaler. For eksempel at skrive taknemmelighedsdagbog, eller meditere, eller et eller andet. Men hvis man ikke gør det selv, så, Mm. ja, så det er vigtigt, at det her med at gøre det, som vi selv gerne vil. Altså, eller bruge de resultater, eller bruge de redskaber, som vi selv, dem vi anbefaler andre, at vi også bruger dem på os selv. Altså det er jo alfa og omega. Præcis. Så ja, Så hvis der er sådan, du sidder derude og netop er en af de mennesker, som fortæller andre mennesker, at de skal investere i sig selv, og du vil gerne sælge programmer, og du er coach, terapeut, eller behandler, eller noget andet, eller har en virksomhed, og ikke investere i en mentor, men du synes, at andre mennesker skal investere i dig, så skal du måske lige kigge indad og tænke på, at du netop har brug for en mentor selv i dit liv, som netop er det længere på rejsen, som kan inspirere dig til at gå de næste skridt i dit liv. præcis. Tusind tak, Ulla. Ja, selv tak. Namaste. Namaste. Yes. Yes.